vinker. Det er jo der henfra. Ja, ja. Grøn længere ud også, så du skal helt ned til ja. Færgebron eller andet. Så den lille bjerg, den kører jeg udenom, kan jeg se. Ja, den der henne, fordi ja, den kører over der. Så får du ud lige over at køre lidt, så kommer du bare tilbage når I. Og du kører den bare ind. Ja, ja.
tænker med Østtalen. Og hvor langt vil I have mig ud? Hvad for en tog vil du have til? Nej, han er ikke med at tage. Ah, okay. Det er det, jeg gerne vil have.